Efter 6 ugers drøftelser er vi nu nået så langt, at parterne, det vil sige KL og Lærernes Centralorganisation, Danmarks Lærerforening, er parat til at gå ind og drøfte egentlig konkrete forslag. Det har hele tiden været vores udgangspunkt, hvis vi skal sige, at der tale om reelle forhandlinger. Vi har haft gode drøftelser, men drøftelser i sig selv bringer os ikke videre. Vi skal ind i substansen, vi skal have fat i de egentlige formuleringer, der skal stå i den nye aftale, der skal gælde for lærerne. Vi er kommet så langt, at vi nu er parat til at drøfte konkrete forslag. Der er langt til mål, det vil jeg gerne understrege. Men hele forudsætningen for, at vi kan tænke på en ny arbejdstidsaftale, er, at vi kommer ind i de her reelle forhandlinger med substans. De forhandlinger, de fortsætter, men det betyder også, at de andre organisationer nu vil gå i gang med deres forhandlinger. Det betyder, at vi vil gå i gang med de generelle forhandlinger. Men jeg tror godt, at jeg kan sige, at det betyder ikke, at de andre organisationer har mistet opmærksomheden på vores forhandlinger. Vi har fået en kolossal støtte fra de andre organisationer, og den oplever jeg heldigvis er der stadigvæk. Det er vigtigt for alle, ikke kun for os lærere, at vi kommer i mål. Vi skal have genetableret den danske model. Vi skal have skabt respekt om forhandlingsforløbet. Det har vi stadigvæk de andre organisationers opbakning til. Så nu kører vi på i en ny fase. Der er lang vej igen. Vi gør, hvad vi kan for, at lærerne i hvert fald ikke får dårligere vilkår end alle andre på det kommunale arbejdsmarked. På det statslige område er vi desværre ikke kommet så langt. Vi kom senere i gang, og vi må bare konstatere, at der er vi ikke inde og forhandle konkrete forslag på nuværende tidspunkt. På den baggrund har vi besluttet i CFU. CFU, det er dem, der forhandler det statslige område. Organisationerne her har besluttet, at nu kobler vi lærerforhandlingerne på CFU's forhandlinger. Det vil sige, at vi forhandler parallelt. Lærerforhandlingerne, arbejdstidsforhandlingerne bliver en afgørende del af CFU-forhandlingerne. Og det vil sige, at vi prøver med fornyet styrke at sikre, at der kommer substans også i forhandlingerne på det statslige område. Også her vil vi selvfølgelig gøre alt, hvad vi kan for, at de vilkår, som lærerne får i fremtiden, i hvert fald modsvarer de vilkår, der generelt er gældende på det statslige område. Vi fortsætter. Jeg håber, at du vil følge med, interessere dig for forhandlingerne. Vi skal gøre, hvad vi kan for at informere dig.